Jeg hedder Benedikte, og jeg læser religionsstudier på kandidaten. Jeg er med i talentprogrammet, fordi jeg synes, det var lidt for snævert kun at have religionsstudier. Det der med, at jeg kunne få lov til at komme ud og vise for nogen, at vi kan godt, og jeg kan godt ting, som ikke som er andet end at sidde og læse tykke bøger og forstå, hvad de siger. Jeg har haft skrivekunst som et tilvalg, og det har vi gjort rigtig stor brug af, når vi har skulle oprette sociale mediesider, hvor der ligesom har været en god tone og et ordentligt professionelt sprog. Jeg kunne rigtig godt finde på at følge iværksættervejen, og jeg er også involveret i stadigvæk i mit talentprograms projekt. Det betyder også, at jeg skiller mig lidt ud, når jeg engang skal til at søge jobs. Så håber jeg da på, at det fanger lidt, så de kigger på min ansøgning lidt længere, end de kigger på de andres. Jeg vil helt sikkert anbefale andre at tage det her talentprogram, hvis de har lyst. Når man så får den positive feedback, man kan få og finde ud af, hvor meget man egentlig kan som humanist især, så er det det hele værd. Det er helt vildt fedt.